Trådstikkeloops, fjerde teknik i orangebælte. Det er forfra mod spark, findes i to udgaver. En, hvor man går tilbage og slår modstanderen ud, og en, hvor man går tilbage og vikler ud. Første udgave, går tilbage, sparker og rammer. En anden, hvor jeg flytter hjem og væk derfra. Ganske simpel teknik. Det der er vigtigt, det er, når modstanderen sparker inden hans fod rammer jorden, har jeg ramt ham i skridtet. Hvis han når at sætte, er der mulighed for, at han kalder retaliation af en eller anden art. Trusting salute, fjerde teknik i branchebælte.